Ja, goddag. Du taler med Allan Fischer fra rejseholdet. Jeg vil gerne bede om noget teknisk afdeling hernede. Vi har fundet en bog. Så plads. Godt, dit navn er John Jensen. Den punkt, John. Kender du den? Ja, det er min punkt. Hvor er den fra? Vi fandt den nede ved Grenåhavn. Den dræbtes fingeraftryk er på den. Kan du forklare, hvordan den dræbtes fingeraftryk er kommet på din punkt? Nej, det kan jeg ikke noget til. Jamen, så kan du prøve at se her. Din fingeraftryk og dit navn er her. Kan du forklare det? Det kan jeg ikke forstå. Det giver nogen mening. Har du noget at sige til dit forsvar? Så vil jeg gerne sammen med en advokat. Jamen, så er der en mønttelefon udenfor, som kan du ringe til en advokat. Og så kommer der to betjente og følger ned til din selv bagefter. Kom også.